Den her fredag her, der vil jeg snakke en lille bitte smule om det her med at freestyle og øve sig lidt. Over i min medlemsklub, min online medlemsklub for strikkere, der har vi lige nu et emne om montering og finish. Og et af de spørgsmål, der går igen, det er tredje gang, at vi har det her, hvad hedder det, emne over i medlemsklubben, og det her, det er femte sæson i medlemsklubben, så det vil altså sige, så over halvdelen af de gange, hvor jeg slår medlemsklubben op, der ender vi med at have om finish og montering, fordi det er altså noget, som rigtig mange synes er problematisk, svært, uoverskueligt, grænseoverskridende og ja, ubehageligt. Og et af de største faldgrupper, altså der hvor jeg kan se, at mine medlemmer, de virkelig, virkelig er i tvivl om, hvad det er, de skal gøre, det er, når de har en bluse, der skal syes sammen i sidesømmen. Og i virkeligheden, så er det med at sy sammen i sidesømmen nok noget nær det letteste. Men jeg kan også sagtens forstå, hvorfor man kan blive lidt sådan, det er en hel sweater, og jeg lader bare være med at strikke den, jeg finder en anden. Mit allerbedste tip til at øve dig i montering og øve dig i at blive god til det her med at sy sammen, det er jo at lave nogle små bitte projekter, der ikke kræver det helt store, men som du let kan sy sammen. Det kunne for eksempel være et par pulsvanter, og det er derfor, jeg har taget pulsvanter på i den her video her. De har godt nok ikke nogen sammensyning, men det var lige dem, jeg kunne finde i gemmerne. Nu skal det jo frem, fordi nu er der snart behov for dem. Men pulsvanter, de har tit en sammensyning enten ned her eller her. Og faktisk her på YouTube, og jeg skal nok linke til det, der har jeg jo min strikker snak, hvor jeg faktisk freestyler et par pulsvanter, der er strikket frem og tilbage på pindene, som der er sydt sammen i med en sidesøm med en madrassting. Og madrassting, det er jo dem, man syr sidesømmen sammen med. Og madrassting, det er faktisk overhovedet slet ikke svært. Madrassting, det er de allerletteste. Det er så nemt at få pænt. Og derfor, så vil jeg lige vende kameraet om her. Vise dig, hvordan at jeg lige syr sådan en søm med madrassting. Og så vil jeg invitere dig til at strikke nogle firkantede lapper. Sy dem sammen som pulsvarmer. Og blære dig på Instagram eller Facebook med, at nu er madrassting lykkes for dig. Du er blevet ven med den her ene teknik i forhold til at montere, altså i forhold til at sy sammen. Og når du har den ene nede, når den ene den kører, ved hvad, så er der faktisk bare overhovedet ikke særlig langt igen, for at det hele det spiller. Jeg har fortalt den her historie før, og jeg fortæller den lige igen. For da jeg startede ud som strikdesigner, det er jo ingen hemmelighed, at langt de fleste, der startede ud som strikdesigner her i Danmark, de har jo ikke en strikdesigneruddannelse, fordi den findes lidt, og så alligevel ikke. Men der er i hvert fald ikke nogen sådan strikkeuddannelse i Danmark længere, hvor man ligesom bliver en mesterstrikker. I USA, der kan man blive masternetter, og i England, der har de også håndstrik på skemaet på Glasgow University of Art. Det har vi ikke rigtig helt på samme måde her i Danmark. Der må vi på kurser og lære hos hinanden og så videre. Og der var en ny strikdesigner. Så selvom jeg var rigtig god til at få idéer, jeg er uddannet håndarbejdslærer, jeg har skrevet min bachelor i tekstilformgivning, og ja, jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for det her med at strikke og sy og alt det der. Selvom jeg har ikke syet de sidste mange år, men det skal nok komme igen en dag. Alle håndarbejder har ligesom sin højder og sin kørsel i bølger, hvad jeg bedst kan lide. Men strik er noget af det, der ligesom altid er konstant. Men jeg har afleveret et design til et firma. Jeg vil overhovedet ikke nævne, hvilket firma eller noget som helst her, eller hvilket design det var. Det var et design, jeg selv var stolt af. Jeg synes selv, det var rigtig fint, og jeg havde ikke tænkt noget særligt. Og jeg afleverer det, og så bliver jeg kontaktet af firmaet, som der synes, det er et lækkert design, det er godt fundet på, det er godt strikket, det hele er godt, men monteringen, den halter, fordi jeg havde strikket en kantmask i ved en knudekant, og så havde jeg syet sammen lidt inde på vrangsiden og sådan noget, sådan helt som man skal gøre. Og faktisk det, der står i langt de fleste opskrifter i dag, der står der jo en eller anden form for kantmask, man skal strikke, og så skal man sy sammen inden for den. Problemet det er bare, at den her
opskrift her, den var jo skrevet til tyk garn på tykke pinde. Og på tynde pinde, der går det fint med kantmasken og alt det der. Det er så fint. I tyk garn knap så godt, fordi det betød jo, at jeg havde en herre tyk søm. Altså en gigatyk søm. Det gik jo ikke. Og nu tog de designet og så videre, men de synes ligesom, den der kantmaske, den skulle skrives ud, og de ville få en strikket ende til at strikke det op på ny og så videre, sådan, så det kunne se godt ud. Og jeg fik først sådan, ligesom sådan en mavepumper. Jeg havde det bare som om, jeg laver aldrig nogensinde design igen for nogen som helst. Det dropper jeg nu. Og så samtidig med, så spurgte de, om jeg ikke havde lyst til at snakke med en af mine kollegaer om det her. For en af mine kollegaer til at vise mig, hvordan jeg gjorde. Og de nævnte jo selvfølgelig, hvilken kollega, og jeg kontaktede den her kollega her. Og så siger hun, jeg bruger aldrig kantmaske. Aldrig nogensinde. Aldrig. Fordi jeg syr så langt ud som muligt i den yderste søm, så langt ud jeg kan komme, så jeg har så lidt på min vrangside af en søm, som overhovedet muligt. Så uanset hvad jeg strikker, så bliver det pænt, om det er tykt eller tyndt, og ja, alt muligt. Så jeg blev bedre til montering, og min mavepumper, selvom det lige var, så havde jeg da alligevel sådan, da jeg gik fra det her møde her, så havde jeg da alligevel sådan, jeg er blevet klogere, jeg er blevet mega meget klogere. Jeg har fået mine penge, designet er kommet ud, jeg fik lige et hak i tuden, men ellers så er alting okay. Og det var faktisk også den dag, at jeg besluttede mig for, at jeg ville blive rigtig god til montering. Så jeg købte en masse kurser, online de fleste. Og så købte jeg en masse bøger om montering. Og så har jeg altså studeret det her med montering stort set lige siden. Og i dag, der elsker jeg montering. Jeg synes, det er fedt at sy sammen. Jeg kan en masse tips og tricks, der gør det lækkert. Nogle gange, når jeg skal noget, så er jeg nødt til lige at kigge tilbage i bogen. Hvordan var det nu lige, man gjorde? Eller i en af bøgerne. Hvordan var det lige, man gjorde, når man skal sy sammen med åbne maskestænge i rib? Hvad så? Det er jo ikke, så skal man både sy ret og vrang og holde styr på det. Men det gør ingenting, fordi jeg ved, hvor jeg skal hente mine strategier, jeg ved, hvor jeg skal hente min viden, og så kan jeg sagtens gøre det, og fordi jeg godt kan lide at øve mig, så bliver det som regel også rigtig godt. Og som sagt, så inviterer jeg dig til at øve dig, og så synes jeg bare, at tag mig med snabel@bajk, hvis du deler et billede, enten på Instagram eller på Facebook, så vil jeg hjertens gerne komme forbi lige og se det, du har lavet, og eventuelt også dele det på min egen profil. Jeg kan kun dele, hvis du har en åben profil. Jeg kan ikke dele, hvis du har en lukket profil. Så skal du sende billedet til mig og sige, du må gerne dele det her billede, så vil jeg jo vildt gerne dele det alligevel. Ikke mere snak. Nu viser jeg lige det her madras. Jeg har mine to små strikkeprøver her, som jeg skal have syet sammen, og de her, de kan jo aldrig lide at blive til en pulsvarmer. Det er bare sådan nogle, jeg har med ude, når jeg holder kurser, og når jeg så skal vise, hvordan man skal sy sammen. Og det, der er rigtig vigtigt, det er jo, at man får vendt dem, sådan så maskeretningen går samme vej, med mindre der står noget andet i opskriften. Men lad os forestille os det her nede i bunden, og heroppe, der har vi halsen. Så har jeg jo, når jeg kigger på min maske, så har jeg ligesom et maskebillede lige her. Det er en maske, og ved siden af den maske ligger der en maske. Og når jeg så kommer herom på hjørnet, se her, så ligger der sørme en maske mere herom. Og den er jo altid lidt grim herude i kanten. Og jeg bliver tit spurgt om man ikke kan få den pæn, den er jo godt nok grim. Og så får man lyst til at løfte den løs af og alt det der. Lad være med det, hvis de skal sy sammen. Du skal ikke løfte noget løs af, strik det anderledes. Du skal bare strikke ret på retsiden og vrang på vrangsiden. Så bliver det klart pænest, når du skal sy sammen. Årsagen til, at vrang, eller masken er det grim herude i kanten, det er jo, som du kan se her, at masken, den består af to ben. Altså, der er et ben her, der går ned, og et ben her. Det er masken. Og her, der sætter den her maske jo fast på den næste maske, og den sidder fast på maskerne før. Det er det, der gør, at maskerne ser pænere ud. Ude i kanten, der hænger de jo ikke helt fast i hinanden. Jeg stikker lige en nål ind her. Tit så vil du have noget garn hængende fra dit striktøj, som du kan bruge til montering. Jeg lader tit nogle ender være så super lange, at jeg kan hæfte med dem. Det er lige et lille tip.
så slipper jeg jo for to ender, der skal hæftes. Og ikke, at jeg ikke kan lide at hæfte ender, men det der med, når man får hæftet alt for mange ender, det er jo ikke usynligt, 100%. Så hvis jeg kan slippe for at hæfte en ende, så er det jo et plus. Nu skal I bare se her. Jeg skal simpelthen så langt ud i kanten, og lægge mærke til, at jeg syr sammen fra retsiden. Det retsiden, den er op imod mig, og det er også den, der skal være udenpå, når jeg strikker. Det er altså den rigtige forside. Vrangsiden, den har vi herinde bagved, og det er den, der bliver skjult inde ved kroppen. Så krænger jeg ligesom her i mit strikketoilet, så jeg kan komme så langt ud i kanten som overhovedet muligt. Og herude, der har jeg jo min grimme maske liggende, men det er en maske. Og jeg stikker ind i den, sådan så jeg stikker ind nedenunder, fra og op. Så vi svarer til, at hvis jeg havde min maske her, så stak jeg bare ind lige her, og lige her, og lige her. Så det er det, jeg gør. Jeg stikker ind lige her. Og så går jeg direkte over til den anden side. Og der har jeg også en maske. Så den ligger lige her. Og så stikker jeg ind i den. Sådan. Lige nu der stikker jeg under et ben på hver maske. Du kunne også stikke under to ben, det viser jeg lige om lidt. Herover til den anden side, stik under. Herover igen har jeg min maske. Stik under. Så jeg stikker altså ind midt imellem de der to ben, der er på masken. Det er altså masken, den ser sådan her ud, og det gør den også ud i kanten. Og det er her, jeg stikker ind. Som sagt, så sagde jeg også, det kunne også være under to ben. Sådan her. Sådan, så man har to lænker liggende under. Og det gør vi nu. Så jeg stikker en, to. Se, der er to lænker under. Tre kan jeg ikke anbefale. To kan jeg sagtens anbefale, men ikke tre. Hvis man stikker under to lænker, så går det hele lidt hurtigere. I rigtig, rigtig tyk strik, der vil jeg ikke anbefale det. Så bliver det simpelthen at se. Men i sådan, det her, det er på pin 4,5. Der kunne jeg sagtens finde på at gøre det. Og man kan jo altid lige prøve at sy sig et par masker frem og se, hvordan ser det ud. Er det godt? Er det skidt? Og hvis det er godt, så fortsætter man. Er det skidt, så starter man bare lige forfra. Sådan der. I kan se, jeg syr bare fra side til side. Jeg kan godt lide at sidde ved et bord, når jeg skal det her. Og jeg kunne også godt, hvis det var en sidesøm, have fundet på. Nu syr jeg lige to masker mere her. Sådan så jeg lige får sluttet her. Jeg kunne godt have fundet på, hvis det nu var et større stykke, der skulle sy sammen, som jeg ikke lige kunne holde styr på i hånden, så kunne jeg godt have fundet på at sætte dem sammen, enten med nogle clips, man kan få, blandt andet patchworkbutikker og alt muligt har dem, eller bare en maskemarkør, sådan her. Sådan så jeg lige fik sat sammen et par steder deroppe af, sådan så at jeg havde den, havde længden fordelt ud, så ville der sidde igen her og her. Og jeg ville nok sætte dem sådan 15 cm mellemrum. Det var også her, jeg ville kunne vurdere, hvis det ene stykke nu er lidt længere end det andet. Hvad så? Hvad så? Åh, Charlotte, mit ene stykke, det er bare lige 1 cm længere end det andet. Men så gør jeg simpelthen det. Jeg lige prøver at fordele viden lidt. Og så lad os sige, så syr jeg under den her over, det er den, der er højere. Så herover der syr jeg bare lige under 1. Og gæt så, hvad jeg gør herover. Så syr jeg under 2. Så forsvandt der lige lidt. Så syr jeg igen under 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og så lidt senere igen. Så syr jeg igen under 1. Og under 2. Og det er jo så for at prøve ligesom at få noget af alt det der lidt overskydende. Få det fordelt. Prøv at se her, nu strammer jeg lige lidt op. Jeg har syet med en alternativ farve. En anden farve end den, der er strikket i. Sådan der. Når man har strammet sit strik, så jeg kan godt lide at stramme undervejs, så skal man altid lige give sin søm sådan et lille træk her. Og se, så har jeg jo min sidesøm her. Den synes jeg godt, jeg kan være sådan vældig tilfreds med, medmindre jeg har lige fået den strammet ordentligt op herinde i midten. Det kan I se, det hænger her, er lidt løst. Det kan jeg hurtigt lige få styr på. Sådan der. Så ser det bedre ud. Sådan der. Og så prøv at se heromme på vrangsiden. Der har jeg bare den her lille, tynde søm her. Og det vil jeg jo meget hellere have, end sådan en tyk, fed søm.
som det hurtigt kan blive heromme. Det her, det var altså fredagsvideoen. Lidt om at blive ven med montering. Hvad frygter du allermest, når du skal i gang med at strikke noget? Skriv en kommentar her under videoen. Og så skriv, om du kunne bruge den her video. Hvad vil du gerne lære mere om i forhold til montering? Og så glem ikke, nu var det ikke længe, inden jeg åbner op for pladser i min online medlemsklub. Og det er i dag, i aften kl. 20, at jeg lukker for tilmeldinger til mit Shakara-kursus. Jeg har linket til begge dele herunder.